Jo, hvad så der? Du ved, sidst jeg var derude, ikke? Så kigger jeg sådan. Så lige pludselig mig og mine venner, han tager sådan, du ved, lidt hash fra, og så mig tænker, du ved, og så mig, han begynder at rulle den og alt det der. Så lige pludselig, du ved, vi skal til at tænde, og han tager sådan ordentlig en, du ved. Så står jeg sådan lidt og kigger, du ved, så lige pludselig kan du bare se de blå blink. Wow. De er bare fuldstændig på vej. Panserne, de stormer ud, mand. Så kommer der bare sådan en panser, hey, der, stop der. Så viser han bare fingeren, og så spurgte jeg bare. Så fanger de bare min ven, så boom, fik han bare en, boom, fik han to, mand. De slår ham bare ud, hvad fuck skal jeg gøre? Så mig, jeg er den sygeste. Jeg løb bare tilbage, og så slår jeg ham der panseren, mand. Der turde ikke, han gjorde en skid. Jeg flækkede ham, mand. Jeg flækkede det hele. Men det er nok også grunden til, at jeg sidder lige nu på Østens fængsel, ikke? Fucking ligeglad, mand. Der er ikke nogen, der skal fuck med mig her, ikke? Fuck dig, mand.